Goddag. I dag skal vi binde den her røde badger sok. En psyko effektiv scene af hen, ja, men egentlig starten af oktober, der er sådan en fin oktoberflue, og så ind til sæsonluk. Det kan noget, det røde her, men generelt rød er jo bare en god efterårsflue. Om det er en stor rød flue, eller om det er en lille uldsok. Men vi binder sådan en her, i hvert fald. Tager vi et rød 1,8 mm Futurefly rør her. Sådan. Og skal lige have, vi bygger nemlig krogstyr, det bygger vi ind i fluen med det samme. Mange gange der, så er det nemmere at bygge det ind, som ikke skal placeres. For tit så har man sådan noget mirror flash til at sidde her, som sådan et lille hugpunkt-agtigt noget. Men det bruger vi det her krogstyr her til, i stedet for starter vi med herhen. Sådan. Så er det gjort flast. Sådan noget batch af fjerde her. Og der bruger vi, til at starte med her, der bruger vi, det skal ikke være en særlig stor flue det her, så stripper vi lige den ene side. Klipper spidsen af her. Bup. Og det er nemlig sådan, på de der fjerde, de batcher fjerde her, der stammen, den er så fin. Så man kan virkelig lægge dem helt tæt op ad hinanden. Og det gør... Hov, man skulle til at drikke ud over der. Bup. Man kan så vælge med forskellige... I og med, at man har orange henne, kan man bruge en orange kone foran der. Man kan bruge rød, det er op til en selv, hvad man er til. Skal vi bruge noget, lige nogle flastrå. Holografiske rød flash. De er lidt stive i det, men det er ikke soft flash det her. De er lidt en anelse stivere end soft flash det her. Og når man lige tapeter det, som man gerne vil have det, så tager vi det fra bagenden af her. Nemmere lige at... Tapeter det fint. Sådan. Så de ikke er lige lange.
det der egentlig er lidt træls ved de der holografiske flash her. De bliver sådan, de bliver blanke i det, når det er, de bliver godt slidt. Det er egentlig, lægger man lige dobbelt, inden vi klipper det af. Jeg holder stadigvæk fat i det andet heroppe. Har vi det til den næste flue. Vi holder den bare i de røde temaer her. Nu er det da i hvert fald, nu er det røde uldgarn det her. Kan man da sige, der er lidt af en uldsok. Man kan jo bruge dubbing. Det er ikke underordnet. Det er. Bare. Ja. Slutter vi lige af. Jeg får lige lidt. Lidt lak her. Bare et skift til den flue her. Men det var i, jamen det var sidst i sæsonen, der hen midt i oktober, tror jeg det var. Der fik jeg 4 år igen dag på den flue her. Og det var sgu en fejl, det her. Jo. Der kommer til at slutte for tydeligt af. Jeg lige noget tråd over igen her. Skal vi lige have den anden 4 år her først. Nu gør vi ligesom den anden. Trimmer vi lige den ene side. Og jeg kører så haklerne mod hinanden. Du ved, den anden den kørte den vej rundt, og den her den kommer til at køre den anden vej rundt. Det er ikke ramt ordentligt, den der. Så har vi en US tube. Det er ikke den helt mindste, men den, jeg kan ikke lige huske, hvad længde den er her, men jeg mener, det er
satan ikke, Jonas. Nå, jeg skal lige have et lille værktøj. En her, som lige skubte lidt længere ind på plads der. Det er bare for, at den får noget vægt. Man kunne sagtens bare lave den med noget sort uldgarn der, og så hvis det er en, der ikke skal gå så dybt. Her lader vi så begge. Her den trimmer vi ikke. Vi har to små jungle cocks over. Det er ikke altid det nemmeste at få dem her til at være det rigtige sted. Slutter vi af med kongen her. Skubber vi lige om plads. Jeg tror, det hedder en hybridkong, den der.
Godt han. En super effektiv flue det her. Det er normalt ikke en, der fisker med så små fluer. Jeg kan godt lide at fiske med lidt større fluer. Også når det er efterår. Brænder vi lige en krav. Normalt har jeg min også af, hvilken farve der er. Der er alt muligt i her. Kører mig i de røde. For eksempel røde og hvide her. Det er den størrelse flue, jeg helst fisker med i dag i efteråret. Der. Men indimellem er det godt lige at gå ned i størrelse. Stort set. Og putter en hvid kone over her. Mindre kan også gøre det, altså nede hvor vi kun har to hakler på, er vi ret, det er en ret lille flue den her. Den er næsten halv størrelse den der. Jamen, så vil jeg bare sige god arbejdsløst ved fluestikket. Det er nok en flue, der er set før det her. Men det er i hvert fald en flue, der har fungeret fint for mig, i hvert fald sidste sæson der. Det er i hvert fald en flue, der bliver fast i min flueboks. I hvert fald når vi kommer hen i efteråret, der tror jeg rigtig meget på den. Knæk og bræk derude, og god arbejdsløst ved fluestikket.